the moon. Skal vi lige ned og break også? Ja, men der er jo vild gang i den her, ved I godt? Ja, det er sindssygt. Vi venter faktisk bare på, at solen kommer, så er der crazy party. Ja, ja, men vi kan se her. Skyden lige der, vi lige er på vej derhen, jo. Det bliver sindssygt, det kan jeg godt sige. Klokken den er snart 12. Og vi ved, at snart kommer alle de smukke unge jomfruer. Ja, ja. Som ikke er jomfruer længe. Fordi Martins lille biler, de rører.